welcome to Copenhagen Half 2022. 15 minutes to start. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Copenhagen Half 2022. Der er et kvarter til startskuddet lyder. Og her på startstregen vil vi gerne hylde en af de rigtig store helte i dansk atletik lige nu. Det er Ida Karstoft, som lige er kommet hjem fra EM i München med en bronzemedalje på 200 meter. And we'll begin in English for Eurosport and all the foreign spectators. Ida Karstoft, you have the medal here on your neck. How wild is it to have that medal? It's so crazy. I didn't think I would make it, so it's really amazing to get the medal. It's just unbelievable. Yeah. And correct me if I'm wrong, this is just the beginning, right? Oh, I hope so. Hopefully just the beginning, yeah. Og så lidt mere på dansk. Ida, altså bronzemedaljevinder ved EM i München på 200 meter. Og der er måske ikke så mange, der ved det, men danske kvinder og sprinter i det hele taget vinder jo ikke medaljer ved de store mesterskaber. Det er mange, mange år siden, det er sket. Altså, hvorfor er det lige dig, der har den her bronzemedalje? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg håber, det er masser af træning og lidt talent, og så at jeg fortsætter. Jeg håber, det som sagt kun er begyndelsen, og der ligger mere forude. Ja, du har jo sat så mange danske rekorder i år, så jeg ikke har fingre nok til at tælle dem nærmest, og det fortsætter bare næste sæson, eller hvad? Jeg håber, der er flere rekorder, der bliver taget helt klart. Det kunne være fedt at få alle sprintdisciplinerne måske, så heldigvis er der nogle år endnu af min karriere, så der er lidt tid. Og så kunne vi rigtig godt tænke os, at I alle sammen var med til et rigtig stort bifald til Ida Karstoft. Hun får en velfortjent buket blomster af Spartas administrerende direktør. Mine damer og herrer, lad os lige høre et stort løbebifald. Og til alle løberne kan vi sige, at der nu er 13 minutter til start. Det kommer til at foregå på den måde, at jeg annoncerer, når der er 10 minutter til start, og når der er 3 minutter til start, når der er 1 minut til start. Og det gælder altså for eliteløberne, som vi sender afsted først. Alle jer andre, der står længere nede i løbegaden, I bliver jo altså løbende sendt afsted her fra kl. 11.15. Og husk, som vi har nævnt tidligere, vi er 25.000 løbere, så det tager altså noget tid at få sendt alle afsted. Og dermed skal dem, der står bag os i løbefeltet, altså forvente, at der går cirka lidt over en halv times tid, før I passerer startstregen. Lige nu der er der 12 minutter til starten går. Ten minutes to start. 10 minutter til start.
Og vi kan måske lige fortælle, at vi har en ny konkurrence i konkurrencen i år. Det er det, vi kalder European Team Battle, og det er forskellige europæiske landshold, hvor tre løbere får lagt deres tider sammen. Og så ser vi så, hvem der er hurtigst. Her er der deltagelse af Danmark. Det er super dejligt. England, Island, Italien, Schweiz, Sverige, Finland. Og der er både mænd og kvinder samlet her. Så der er også lidt forskellige landshold, man kan holde øje med. De fleste af dem skulle meget gerne have deres nationale farver, deres flagfarver, præsenteret på nummeret. Jeg kan se, at det er Onofrio fra Italien her, med fine italienske farver på nummeret. Så det kan man altså også kigge efter. Det er ligesom, altså, når man kommer ud til fisketorvet, den var. Det er den, vi afgår. Lige nu har vi det danske landshold i European Battle Billedet. Vi kan se Thijs Nihus og Rune Bækgaard. Ikke for at glemme de andre, men det er jo altså de to, der lige har været i vælten. Rune Bækgaard har løbet EM, og Thijs har løbet VM på maraton. Her stiller de altså op på halvmaraton for det danske landshold med fine danske farver på numrene. Hvis I ser dem, så giver I dem lige en ekstra hånd ude på ruten. Kære løbere, nu er der præcis 5 minutter til vi starter.
5 minutter til start. 5 minutes to start. Og vi har fine billeder af startstregen her, hvor eliteløberne står allerforrest. Vi håber på rigtig hurtige tider hos dem i dag, og vi håber også til alle jer, der er med blandt de 25.000 deltagere, at I får rigtig gode tider, og ikke mindst, at I får en rigtig god oplevelse. Hvis du ikke er i startgaden endnu, så er det altså nu, du skal ud og gøre dig klar til at komme i gang med at løbe. Og festen, den starter for alvor nu. Tre minutter til start. 3 minutes to start. And we would like to present some of the favorites today. Representing Kenya, leading the women's field with a best of 65 minutes and 3 seconds, Wikiti Chepengeno. Please give her a big hand. Follow up for her. Also representing Kenya with a best time of 66.3 seconds, Irene Jepchumba. Leading the men's field, last year's winner, going for a time today at 58 minutes and 30 seconds, representing Ethiopia, Underwork Wallelein. And representing Norway, going for the European record of 59 minutes and 13 seconds, Sire Brom. Der er ikke så lang tid til start. Det er sådan her til Copenhagen Half, at vi har næsten stilhed det sidste minut, og de sidste 10 sekunder, før vi skyder startpistolen af, ja, der er der altså fuldstændig stilhed på startstregen. Lige nu, 1 minut til start. 1 minute to start.
Sikke en start her på Copenhagen Half 2022, og vejret her på Øster Allé på Østerbro i København kom jo altså også med, og vi håber, at det holder tørt under hele løbet her. Vi har etioper, vi har kenianere, vi har babyjogger, vi har kørestole, vi har fartholdere, vi har ufattelig mange veltrænede halvmaratonløbere. Rigtig god tur til jer alle sammen! Morten, kig på ansigterne på løberne, der løber igennem startportalen lige nu. Så er det sådan en blanding af forundring, men også måske sådan lidt, klarer vi den? Kan vi klare os igennem? Og selvfølgelig kan man det. Der er også rigtig mange, der smiler, og det ved vi, der også er rigtig mange, der gør, når de rammer målstregen. Så er det bare et anstrengelsesmil i stedet for. Det glæder vi os også rigtig meget til. Eliteløberne har pacer, jer der løber her har fartholdere. Det er Danmarks bedste. Det er dem med ballonerne, der sørger for stabilt tempo hele vejen rundt. Så hvis du gerne vil ramme en bestemt hastighed, der er min genbo Torben. God tur, Torben. Så er det bare noget med at placere sig lige ved ballonerne, der er fuldstændig styr på det hos dem. Thank you.
langt vi har kørt. Vi kan vinde med på femmeren. Du holder bare øje med det, for det er så lækkert. Jeg kigger siden, den er på mig. Bare sige, kig side, skal jeg nok finde ud af det. Prøv at se, meld det ind, den kommer. Ja, meld det ind til producer. Ja, meld det ind til producer. Vi er 16 minutter inde i Copenhagen Half 2022, og vi har fået sendt mere end halvdelen af de 25.000 løbere afsted. Og vi har foretaget en lille måling. I ser alle sammen sindssygt godt ud i dag. I er velløbende. Armene op over hovedet. God tur ud på halvmaratonløbet. Kom så! Jeg vil bare væk.
Thank you.
Så er der gået 28,5 minut af Copenhagen Half 2022. Og jer, der lige er på vej afsted, for eksempel dig, der er en rigtig god tur, så kan vi sige, at de hurtigste løbere har løbet halvdelen af løbet allerede, Morten. Og hvordan ser det ud? Ja, vi kan jo se på skærmen her til jer, der kigger med på storskærm, at vi har passeret 10 km skiltet på Frederiksberg. Det er Boniface Kibibot fra Kenya, der fører an med en mellemtid på 28,09. Og det betyder, at de hurtigste herrer er en lille smule efter det tidsskema, som de havde lagt inden løbet, hvor de altså satsede på en sluttid omkring 58.30. Men der er samling på førergruppen, og inde i midten i orange løbetrøje, der kan vi se sidste års vinder, Amdewerk Wallerlein, som altså også er favorit i dag. Han har tidligere i år vundet halvmaraton i Ras Al Khaimah, hvor han løb sin personlige rekord på 58.40.
Og lad os lige rette blikket ud mod de forreste løbere, Morten. Kvinderne, de hurtigste kvinder, har lige passeret halvvejs. Ja, vi har fået en 10 km mellemtid på de hurtigste kvinder, og det er lidt overraskende. To etiopere, der fører. Mellemtiden er 30 minutter og 40 sekunder på de første 10 km for de førende kvinder. Det er Gebrselassie og Teshome, som fører 11 sekunder efter dem. Forhåndsfavoritten Vikuti Chepngeno fra Kenya. Meget kan over ændre sig, men vi er jo altså også her på Østre Allé, hvor I ser sindssygt godt ud. God tur! Og Morten, det er sjovt at se, jo længere vi kommer ned i startgaden her. Altså man kan sige, jo langsommere man forventer løber, de større er smilet på dem, der passerer startstregen her. Vi ønsker jer her på scenen alle sammen en rigtig, rigtig god tur. Og så er vi altså meget tæt på at have tømt startgaden, og dermed sendt alle løbere afsted. Men traditionen tro, mine damer og herrer, så er de sidste, vi sender afsted, også her til Copenhagen Half. Det er Team Tvilling, og på vej op af målgaden, af startgaden, der skal I have denne her med på vej, venner.
Og med Team Tvilling på vej ud af startgaden her, på vej ud på halvmaratonruten, ja, så skal vi altså nu hele målområdet klar til at blive et rigtigt målområde fra startområdet til målområdet, for der går nemlig ikke så frygtelig lang tid, små 20 minutter, før at de første løbere, de hurtigste løbere, vender tilbage her til målstregen, Morten. Ja, vi har en forventet sluttid på de forreste løbere på omkring 59 minutter og 20 sekunder. Og vi kan lige nu se, at forhåndsfavoritten etiopiske Valalane, han er ikke i billedet lige her. Det er de førende kvindelige løbere, som er på vej ned i modvinden på bryggen, som der plejer at være. Men han er altså blevet sat lidt under pres og er i gang med at vise tænder. Og når etiopere gør det, så er det typisk, fordi de har det hårdt. Og der er så 8 km til mål. Her kan vi se den førende kvinde, Tigi Gebrselama fra Etiopien, som altså havde en 10 km mellemtid på 30 minutter og 40 sekunder. Det er hende, der ligger inde blandt mændene med det hvide pandebånd. På storskærmen lige nu, ja, nu er vi lige kommet over i andre billeder, man så på netop store, flotte billeder af et vådt København, dog i solskin. Ja, det var Børsen og Christiansborg, og der er væskedepot for de førende, som nok er ret ligeglade med det der folketingsvalg, som alle vi andre går og venter på lige nu. De løber lige forbi, for de passerer snart 15 km mærket og nærmer sig altså de sidste 6 km på Copenhagen Half. Og det er en overraskelse i form af Dominik Lobalo fra Sudan, som har taget føringen her i førerfeltet. Han skruede tempoet ude på bryggen og satte de andre under pres. Det er ham, der ligger og fører i den hvide løbetrøje. Inden i midten af feltet ser vi forhåndsfavoritten Amdework Wallerlane. Han løber i orange trøje og blå bukser. Og det er også ham, der lægger sig helt op på hjulet af Lobalo, når han gør antrit til at løbe lidt hurtigere. Og så er det altså op mod Østerbro og her, hvor vi står. Vi får en 15 km mellemtid. De løber forbi her på skærmen, og så tigger den jo ind hos os. Altså lige omkring 42 minutter og 8 sekunder.
Og det betyder, at de er i nærheden af det ønskede tempo på 14 minutter per 5 kilometer, som de faktisk er gået ned på nu her. Og så er det jo spørgsmålet, om der kommer endnu mere fart på de sidste kilometer. Kipkoe fra Kenya fører an, og vi kan se, at førerfeltet er ret stort og består af sådan i runde tal 11 løbere, så ligger der nogen lige efter. Og det betyder jo formentlig, at de ikke rigtig kommer op og kommer til at være i nærheden af sejren igen. Morten, til alle os, der bare er glade motionister og ikke sådan har prøvet at løbe eliteløb på den måde, som du jo har. Hvordan er vejret i dag til at løbe rigtig stærkt? Jamen, det blev jo perfekt løbevejr. Vi frygtede, at det skulle være våde københavnske gader. De er ikke særlig sjove i de sko, som rigtig mange løbere har på. For der er ikke rigtig noget nede under selve skoen til at profilere og stå fast. Men det, vi kigger på her, det er jo en rute og en temperatur, som er helt perfekt. Og i billedet har vi den førende kvindelige løber. Hun er i starten af 20'erne fra Etiopien. En overraskende fører i kvindefeltet, men hun har fundet en fin gruppe af mandlige løbere, hvor hun har hægtet sig på. Og har altså løbet lidt over 14 km her, og hun var ved 10 km mærket 10 sekunder foran forhåndsfavoritten. Og det, man så kan kigge på lige nu på eliteløberne, hvis man følger med på storskærmen, det er jo, at nu begynder træthedstegnene at melde sig, og så begynder armene at flagre lidt mere, end det hidtil har gjort. Underbenene begynder måske at svinge lidt mere ud, og så kan man se tænderne. Når afrikanere viser tænder, så er de trætte. Og det begynder altså at ske for langt de fleste af dem på det her tidspunkt, selvfølgelig. Det er ikke kun afrikanere, det er vel alle løberne? Jo, men det er bare så sjældent, man får lov til at se de afrikanske tænder, fordi de er i overskud i så meget af tiden. Så til alle jer publikummer, altså 10 minutter, hvis I lige skal nå at ned og tisse af, inden at det store opløb kommer her på Øster Allé. Om sådan cirka 14 minutters tid, 13-14 minutter, kommer de første løbere i mål. Og lad os igen lige kigge lidt på skærmen, Morten, og hvis alle jer tilskuere kigger op på storskærmen, kan I følge lidt med. Ja, det vi kan se, det er Tigi Gebrselama fra Etiopien, som forsøger at hænge på sin pacer. Han løber og kigger venligt tilbage på hende for at se, om han kan få hende til at følge med i det tempo, han gerne vil sætte. Hun har løbet de første 15 km på 46.10. Det er en rigtig, rigtig, rigtig flot mellemtid af den unge etioper. Og nu håber Haren altså, at han kan hjælpe hende hele vejen hjem til en rigtig god sluttid her på Øster Allé. Hvis vi også lige kigger på Danmarksmesterskaberne for herrenes vedkommende,
så er der også en del løbere, som er kommet forbi 15 km mærket, og det er AGF-løberne, der styrer det her løb. Det er Jakob Sommer Simonsen, som kom først med 45.05. Han løber sammen med klubkammeraten Michael Jonsen, som havde 45.06. Og så har de så 45 sekunder ned til Rune Bækgaard, som også stiller op for AGF. Det tyder altså på, at de vinder holdkonkurrencen og bliver nummer 1, 2 og 3 i DM. Med mindre Thijs Nihus, som ligger på hjul af Rune Bækgaard. Han fyrer sin kendte afslutning af og tager sig en bronzemedalje. Det finder vi ud af om ganske få minutter. Der er godt og vel 11,5 minutter til de førende kommer i mål her. Og hos herrerne, der er det jo formentlig favoritten Wallelane, vi skal holde øje med. Men det er en gruppe på 10-11 mand, som vi ser i billedet her, som forsøger at gøre ham rangen stridig. Og det vi får, ser jo ud til at være en rigtig, rigtig spændende afslutning. For når så mange er samlet på det her tidspunkt, så er der også en ret stor sandsynlighed for, at de følges ad her til Øster Allé, hvor vi så kommer til at få et fantastisk opløb. Det er Lobalu fra Sudan, som fører feltet an og sætter tempoet sammen med Kipkoech fra Kenya. Og så Wallelane i midten. Han ser noget mere besværet ud end de andre, men det skal man ikke lægge så meget i. Han vandt jo Copenhagen Half sidste år, og der så han også sådan derud ret langt stykke af vejen, så det kan godt være, at han har mange flere kræfter, når vi kommer ind mod de sidste meter. Det finder vi ud af, som sagt, godt og vel 11,5 minut til de rammer målstregen her hos os. Lige nu her, ja, der er der 3 km tilbage for de hurtigste herrer. Og hvis du kigger på billederne, Morten, hvad ser du så? Ja, så ser jeg en stor gruppe af løbere, som sammen skal kæmpe sig ned mod os her på Øster Allé, når de drejer ind til os på opløbsstrækningen. Så er der jo sådan godt og vel en kilometer tilbage, så der er kun 2 km til opløbet for alvor bliver ramt. Og når der er så mange løbere samlet på det her tidspunkt, så tror jeg godt, jeg tør love en rigtig spændende afslutning ned af Øster Allé med rigtig meget fart på. De har faktisk skruet farten undervejs, og derfor kan det sagtens være, at vi kan komme helt ned omkring de 59 minutter og måske en tid under. For sammenligningens skyld kan vi måske lige sige til jer, der sidder og gør jer klar og tænker over, hvor stort er det egentlig. I sidste uge blev Great North Run løbet i Newcastle. Her var det verdensrekordholderen Jacob Kiplimo, der vandt, og han løb på 59.30. Og det bliver der helt sikkert løbet hurtigere end i dag. Og det er bare lige for at sætte det i perspektiv. Vi har altså en 5-6 mand i førergruppen, som ser ud til at løbe hurtigere, end verdensrekordholderen gjorde i sidste weekend. Det er rigtig, rigtig flot at se sådan et løb på dansk jord.
Og Lubalu fra Sudan, han bliver ved med at være den, der sætter tempoet. Wallelaan i den orange trøje er forhåndsfavoritten, og han ligger og kigger på de andre og har en rigtig, rigtig giftig afslutning. Vilkesa Mengesia i den blå trøje har faktisk løbet her i Danmark før, blandt andet til verdensmesterskaberne i cross, hvor han fik en rigtig flot placering for det er 3 år siden. Han er også rigtig farlig på de sidste meter. Så jeg tør godt love, det kommer til at gå rigtig stærkt. Og det, vi skal bruge for jer, der står i publikumsrækkerne, det er håndflader, der bliver klappet rigtig hårdt sammen og råb, som gjaller ned over løberne, når de skal have afgjort det her imellem sig. Ja, der tænker jeg, Morten, at vi allerede nu godt kan begynde at øve os lidt. Så hvis jeg sætter lidt rytmefast musik på, så kan I jo eventuelt overveje, om I kan varme op i hænderne og klappe med. Det ser ud som om, der bliver angrebet blandt de forreste herrer nu. Ja, der er godt og vel en engelsk mile, altså 1600 meter tilbage, og nu er det Milkesa Mengesia fra Etiopien, som sætter et angreb ind. Det er ham, der løber i den blå singlet. Lubalu fra Sudan i den hvide singlet følger selvfølgelig efter. Det er ham, der har sat farten de sidste mange kilometer. Og så ligger Wallelaan i den orange trøje lige bagved og ser slidt ud. Men han er altså stærk. Nu kommer der et ryg mere fra Milkesa Mengesia, som kigger på uret. Og der er bare 500-600 meter, til de drejer ind til os her på Øster Allé. Og så skal vi altså høre publikum hylde de her løbere, som ja, de løber på omkring 2,46-47 per kilometer lige nu. Det er over 21 kilometer i timen. Og det er Milkesa Mengesia, som sætter et afgørende angreb ind og får et stort hul her. Lad os se, om ikke det er ham, vi skal hylde som vinder af Copenhagen Half. Der er godt og vel 1.400 meter tilbage for ham. Nu kan man vel som publikum godt begynde at
finde klapsalverne frem og gøre klar til at modtage de første løbermål. Ja, der går ikke lang tid, så drejer Milkesa Mengesha fra Etiopien ind på Øster Allé. Det er om ganske få sekunder, og så er han inde på opløbsstrækningen. Og hvis han holder farten, så vinder han, og han kommer formentlig også lige under de 59 minutter. Han har kigget på uret rigtig mange gange, og han har et stort hul ned til dem, der jagter ham. Det er Valelagen, det er Lubalu, og det er Kipkemøj, som kæmper om det. Og det er nu, de skal mærke energien, publikum. Klap i takt! Kom så, få noget energi ud til løberne. Hjælp dem på vej over målstregen. Meter tilbage. Kom så, publikum! Lad løberne høre jer! Og det er Milkesa Mengesha fra Etiopien, der fører det her løb foran forhåndsfavoritten Underwork Wallelane. Kom så, publikum! Hjælp dem det sidste stykke! Og vi kan nu sige, at vinderen af Copenhagen Half 2022 er Milkesa Mengesha! Under de 59 minutter, Underwork Wallelane bliver nummer 2 i dag. Og så får vi Kipkoech fra Kenya ind som nummer 3, Kipkemøj som nummer 4, Lubalu fra Sudan som nummer 5, og så vælter det ellers ind med hurtige løbere. Det I ser her, det er verdensklassetider på Østerbro. Kom så, publikum. Hold energien oppe. Giv løberne det sidste rygstød, det sidste medvind på vej mod målstregen her til Copenhagen Half 2022. Lige nu spurter de for at komme ind under den ene time. Der er 10 sekunder tilbage. Sådan, publikum her på Øster Allé. Lad løberne mærke jeres kærlighed til dem. Ladies and gentlemen, I'm here with the winner of today's race, just under 59 minutes, Milkesa Mengesha. That was a very decisive move you made. How hard was it to win this one? My heart is open for the first time. It's a good competition. I'm happy. These people. You are happy.
You're very happy. Under 59 minutes, did you predict that before the race? Yes, okay. So yes. Mine damer og herrer, en vinder, der troede på sig selv. Giv en stor hånd til Milkesa Mengesha! Jakob Sommer Simonsen, hurtigste dansker, som det ser ud nu, på vej mod målstregen her, mine damer og herrer. Lad os holde energien højt her på Øster Allé og tage godt imod alle løberne. Får vi den danske mester i mål. En stor hånd til Jakob Sommer Simonsen. Så får vi nummer to i mål her ved DM. Det er også fra AGF, Michael Jonsen. Og så får vi Thijs Nihus i mål med armen over hovedet og overskud. Og det bliver til en bronzeplads ved DM, og Rune Bækgaard spurter lige det sidste og tager fjerdepladsen i den konkurrence. Og så er det danske landshold fuldtalligt, og vi har den førende kvinde inde på opløbsstrækningen, og nu er det en anden etioper, Gebreselama, er gået lidt ned. Så nu er det Tadu Teshome, der fører det her løb. Og hun er altså på vej ned mod os her, hvor publikumsrækkerne er godt fyldte. Så giv hende en stor hånd, så hun også kan mærke masser af god energi herinde på de sidste meter. Så har vi hurtigste kvinde på vej mod målstregen, Morten. Lad os endelig få hende løbet de sidste meter i mål med denne her klap i tak, publikum. Vinderen af Copenhagen har for kvindernes vedkommende bliver lige om lidt. Tager du til Schume? Og det er Tadu Teshome, der rocker det her løb. Vinder af Copenhagen Half 2022. Og nummer to hos kvinderne kommer i mål her. Hun førte så længe. Giv hende en stor hånd. Tigi Gebreselama! Og nummer tre kommer sprintende i mål lige efter, også fra Etiopien, Tiruy Mesfin. Og nummer fire lige i hælene fra Tanzania, Magdalena Shorty.
Og vi får faktisk en verdensrekord i dag, for vi har Christian Lykkeby, paraatlet, på vej mod mål. Den verdensrekord, han skal slå, er 1:10:57, og vores mellemtider fortæller os, at det kommer han helt sikkert til at gøre. Så vi får altså en verdensrekord her på Østerbro lige om et øjeblik. Og her er han så, mine damer og herrer, Christian Lykkeby Olsen med ny verdensrekord i sin klasse inden for paraatletikken. Den var 1:10:57. Det stod han lige med godt og vel halvandet minut. Sådan! Morten, så er det næste store højdepunkt her ved målstregen. Hurtigste danske kvinde. Ja, for der er nemlig thunder i de danske kvinder, og inde på opløbsstrækningen lige nu er de hurtigste sådan relativt tæt på hinanden. Kvinden, der fører, er fra den arrangerende klub Sparta. Giv en stor hånd til Nana Bové. Og lige efter hende, nummer to fra Svendborg Gymnastikforening, Astrid My Christensen. Og det er altså dem, der løber ind på guld- og sølvplads. Og jeg er inde på de sidste meter. Lad os høre jer, publikum! Ja, her passerer Nana Bové målstregen som dansk mester på halvmaraton. Og meget, meget kort tid efter hende kommer Astrid My Christensen fra Svendborg Gymnastikforening. Og er bare lige nogle sekunder efter, men må altså nøjes med sølvmedaljen i dag. Og så har vi nummer 3 i den danske mesterskabskonkurrence for kvinderne inde på de sidste meter. Giv en stor hånd til Sara Skov Christensen fra AGF. Kom så, publikum. Hold energien oppe. Send løberne de sidste meter over målstregen. Og det gør I jo altså med hurra-råb, med pifteri og ikke mindst med taktfaste klapsalver. Giv dem en stor varm velkomst.
Og velkommen i mål til dagens første babyjogger. Ja, der skal vi måske lige nævne, at det er en dansker, der har verdensrekorden for løb med babyjogger på halvmaraton. Det er Andreas Lommer, der har løbet 1:08:50. Og det her, det var 1:14 eller noget i den stil, og så måske lidt mindre, ikke? Men stadigvæk pænt hurtigt. Det kan man roligt sige. Hurtige børn,